Hej Per. Hej hej. Jeg tænkte på, du har jo spurgt om Bilderbøk en gang. Ja. Er det noget, du har tænkt dig at spørge om igen her, hvis det er? På torsdag for eksempel, hvis det var? Altså, jeg ved ikke, om jeg får spurgt om det i morgen, men det er klart, at selvfølgelig interesserer vi os jo for, hvordan sker de her aftaler, og hvem laver dem, og hvornår laver dem. Og det kan jo ske på Bilderberg, det kan også ske på andre områder, andre steder og andre måder. De bruger så mange steder, de her. Jeg tænkte på nu, for eksempel, jeg ved ikke, om du har set nogle af de ting, der er blevet lagt op nogle af stederne på Facebook, for eksempel med, at Bilderberg for eksempel har en stor, rimelig stor forbindelse til nogle af de gamle direktører, også fra Dong og sådan nogle deroppe, for eksempel også Helle og Fogh. Hvordan har du nogensinde spurgt nogle andre politikere for de andre partier, altså sådan privat, om hvad deres mening er, om de er til de Bilderberg-møder, eller er det noget, man ikke snakker om sådan steder? Det er ikke noget, som de er ret glade for at sige noget om, og det gør jo ikke mistanke mindre, kan man sige. Men jeg tror ikke, man skal tage fejl af, at de her folk, de finder mange forskellige muligheder til at snakke sammen og diskutere og træffe beslutninger om, hvilken vej samfundet skal gå. Og det er det, jeg vil selvfølgelig også en element i. Ja, jamen, det var bare det, Per. Det er godt.